Hej, jeg hedder Jennifer, og jeg er træner i LSI's svømmeklub, og her er en introduktionsvideo til jer. Hej, jeg hedder Balka, og jeg er også træner i LSI's svømmeklub. Hvis vi starter med parkering, så er det her med Bosaskolens parkering, at vi har svømmeklubbens parkering op. Når I har parkeret her i parkeringspladsen, så følger vi den her vej til svømmehallen. Og som I kan se, så er der Bosaskolen her, og så er der svømmeklubben derovre. Og her i klubben, så har vi drengenes omklædningsrum og pigernes omklædningsrum. Når vi kommer ind af damernes omklædning, så er der også her, at trænerne har deres kontor længere ned ad gangen. I pigernes omklædning skal vi huske alle de hygiejneregler, der står deroppe. Og så skal vi også huske, at når det er pigerne eller damernes omklædning, så er det damernes omklædning. Og inden man går ind til bassinet, så skal man huske at vaske sig de her steder. Husk, hvis I har en negativ feedback, så er det kommunen, I skal henvende jer til, og ikke os. Og som I kan se her, så må man heller ikke lave hovedspring, da bassinet er for lavt. Og så må man heller ikke løbe, fordi at der kan være glat her, så kan man falde ned og slå hovedet. Jennifer, du skal huske, at du ikke skal hoppe i vandet, før jeg har sagt noget. I skal huske, at det er altid 5 minutter efter jeres svømmetid er startet, at I må komme ind, og så husk, at man ikke skal banke på døren. Og husk på, hvis I har brug for hjælp, så er vi træner og hjælpetræner altid klar på at hjælpe jer.